Swinging 60s, here I come, baby, yeah! Efterskolen ved Hyggen Gymnasium. Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Ja! Hvor kommer du fra? UFI. Every day, smidel, boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Hej, vi er fra Tølles Slots Efterskole. Jeg kommer fra Høng Husmands Efterskole. Tømmerup Efterskole. Og Efterskole. Tømmerup! Ja! Ja! Tølles Slots Efterskole. Mmm, det smager godt. På en hånd, der vinker. Smidedal! Ordnevigge! Smidedal! Vi går på Oslo Fri Efterskole. Jeg kommer fra Kristianiavej. Yeah! Jeg får Vejle, Luke. Hej, hvor er du fra? Jeg er fra Holstebro. Swinging 60s, here I come, baby, yeah!